Jeg tænkte, at jeg i dag vil prøve at lave noget bare en lille smule anderledes her på kanalen. Fordi, mine damer og herrer, hvis vi går ind og kigger på FIFA her engang, så kan vi se, at EA lige har released de her nye nøglekampe. Så jeg tænker, lad os da bare gå ind og få dem klaret. Vi kan se alt, vi får en premium spillerguldpakke, hvis vi klarer hele alle de her 4 squadbuilding challenges, så får vi en premium spillersølvpakke, en blandet spillerpakke, en stjernespiller elektrum og en lille blandet sjældent spillerpakke. Vi skal have både fra, okay, vi har noget fra den spanske, fra den engelske, fra den italienske og fra den franske, så det passer vel egentlig meget fint. Så jeg tænker egentlig bare ikke, der er så meget andet end, lad os da bare komme ind og få dem lavet. Og lad os se, om vi får noget godt ud af det i hvert fald. Det er noget, jeg har lavet før, hvor jeg bare sidder og bare chiller med det. Så sidder og hygger lidt, lægger det op, og måske giver jeg nogle idéer til, hvordan I kan klare det. Så vi kan se her først og fremmest, vi skal bruge, der må max være 5 spillere fra samme liga, okay, så vi kan ikke bare køre rent fransk. Men det vil egentlig lige før, jeg tænker, hvis vi nu bare kører sådan, der skal ikke være nogen rating på, så hvis vi nu bare for eksempel lige kører forsvarsspillere hele vejen igennem fra den franske liga, så kan vi vel ikke undgå, at vi også rammer en franskmand på et tidspunkt. Hvis vi nu for eksempel bare lige kører højre bak, det kan være ham her, centerbakken, hov, der kunne vi faktisk bare brugt ham der, Traoré her, mm-hmm. Og hvis vi så lige flækker en, hvad med ham her, Keder, ham herinde, og venstrebakken, så tager vi bare lige ham her, venstrebakken her fra Frankrig her. Så er der sådan set styr på det. Så målmanden, det kan være hvad som helst, fordi der skal kun være 90 i kemi. Jeg tænker ikke, det bliver noget problem at få til at fungere, fordi heroppe på de sidste 5 skal der så også bare være igen en liga for sig selv. Det eneste problem er måske, at de kan have nogen, der er ikke nogen grønlængs hernede, men det tager vi til den tid. Jeg tror helt ærligt, det bliver noget problem overhovedet, hvis vi så bare lige fyrer den op på. Det kan så være Bundesligaen for eksempel. For der ved jeg, at vi ikke skal bruge nogle spillere fra anyway, så der, det vil være nede at smide en spiller ind, og så skulle jeg bruge ham altså til en anden SBC. Så hvis vi nu bare lige gør sådan her. Gerne nogen, der får nogle links også, sådan der. Så kan vi faktisk lige gøre det sådan der i stedet for. Bare smide rent tysker ind, fordi så ved vi i hvert fald, at de får al den kemi, de skal bruge. Og så bare de to angribere, det kan være hvem som helst. Sådan der, bum. Så er der styr på det. Sjældent, og vi skal have 2 sjældenspillere. Fuck, det har jeg slet ikke, det har jeg ikke glemt. Fuck sig ikke. Okay, lad os lige finde 2 sjældenspillere også. Jeg glemmer altid, jeg sværger hver gang, jeg laver det her squad challenge, jeg glemmer altid det, at man skal bruge sjældenspillere. For det er faktisk noget, man tænker over, at du skal have sat ind. Så lad os nu, hvis vi lige hurtigt smider, vi kan smide ham her, Adamsen. Det var i hvert fald en, og vi burde have en til. En til tysk, eller fra Bundesligaen i hvert fald. Hvis du smider ham her Baku ind. Eller ham her Schlager her i stedet for, faktisk. Sådan der. Burde stadigvæk gå op. Fordi det går vel rimelig meget ned. Ej, det går fandme også meget ned i kemi. Okay, vi ser på det. Lige en keeper ind. Og det kan legit være hvad som helst, right? Det skal vi kan legit bare tage den laveste, vi har. Lavest rated, vi har. Ham her, Granlund. Ja tak, det går alligevel easy. Ikke noget problem der, let's go. 1 ud af 4 er hermed klaret. Det næste vi har, det er Torino mod Juventus. Og igen her, max 6 forskellige klubber. Det skal vi selvfølgelig lige have styr på. Men der er ikke nogen rating på igen. Vi skal have 2 sjældne spillere selvfølgelig. Minimum 3 spillere fra den samme klub. Okay, det er vel bare egentlig at køre ren CAA her. For der er ikke nogen begrænsning på, hvor mange du må have fra den samme liga. Så spørgsmålet er så selvfølgelig bare, om vi kan få det til at gå op. Nu ser vi på det. Vi hænger nogle høje bakstrøm. Det er i hvert fald en god start. Men lad os sørge for, at vi måske sådan kan gå efter de samme klubber. Hvor var vores keeper fra? Hvis han er... Hvorfor kan okay, skal jeg virkelig gå ud af det? Og okay, han er fra Fiorentina. Så hvis sådan en Fiorentina, hvis vi har nogle af dem, så selvfølgelig sørge for at få dem ind på. Det har vi så... Jo, vi har faktisk en her. Okay. Og lad os bare... Roma, der burde vi have nogle flere fra Roma også. Så det burde ikke være noget problem. Fuck, vi har slet ikke nogen baks. Vi har slet ikke nogen baks fra CAA. Kan vi vide, om det er fordi, at de står som wingbacks? Det gør de fleste af dem faktisk, ja, lige præcis. Okay, jamen, så tror jeg faktisk ikke, det er noget problem alligevel. Fordi vi har jo allerede en højre bak her i Zappacosta. Venstrebakken, der kan vi bruge mere fra Fiorentina igen. Fantastisk. Så holder vi os igen til kun en enkelt klub. Defensiv midtbane, hvad har vi der? Fiorentina igen. Det er fantastisk det her, det kører legit. Okay, Fiorentina igen, og vi har også Roma. Fint. Hvad med venstre midt? Ja, der døde den så. Der døde streaken. Den kunne heller ikke holde for evigt, men jeg tror faktisk ikke, det bliver noget problem anyways. Vi skulle have en sjælden spiller, så der kan vi jo lige hurtigt fyre ham af Sansone ind. Jeg tror helt ærligt ikke, det bliver noget problem nu, fordi ja, Vlahovic, vi smider ham her, Boja Majoral ind i stedet for. Hov, jeg glemmer, jeg kommer til at udskifte ham. Sådan der. Legit. Burde der være noget problem her? Fuck, vi skulle have 2 sjælden spillere. Goddammit. Jeg synes, det var en. Jeg har legit lige læst det op. Jeg var sikker på, at det kun var en sjælden. For fuck's sake. Goddammit. Så må vi lige hurtigt lægge en eller anden sjælden spiller ind, som vi har liggende. Legit bare sådan den laveste rate, jeg lige hurtigt kan finde. Ham her, Samba Anguissa. Ja, ham tager vi ind i stedet for ham her. Så klubberne holder vi stadigvæk på max 6.
Perfekt, vi sender den ind. Let's go. 2 done. Okay, vi er halvvejs, og vi har altså nu Atletico Madrid versus Barcelona, hvor vi skal have 2 spillere minimum fra den spanske liga. Minimum 3 spillere fra Spanien. Minimum 4 fra det samme land. Man kan så sige, at hvis vi alligevel skal have 3 fra Spanien, så giver det jo god mening at bare lige fyre en ekstra en ind, så er vi sikre på at have udfyldt den også. Minimum 4 guldspillere. En rating på 72, okay, og så 80 holderen. Altså, igen, super, super easy. Så jeg tror egentlig bare, at vi fyrer... lad os bare fyre ren spansk ind her. Vi skal selvfølgelig bare lige sørge for, at vi får spanske spillere ind også, men det tror jeg, det burde ikke være noget problem. Altså, der er kraftigt mange spanske spillere i den spanske liga. Wow, sindssyg analyse der af Kraus himself. Hvem skulle også råde? Var faktisk ikke. Var der noget med rare spillere den her gang? Det så jeg faktisk ikke. Oh well, så tager vi det til den tid. Men lad os se en venstreback her. Vi tager ham her Balenciaga. Overvejhed Balenciaga. Det er bare så blæret et eller andet sted. Det er fucking vildt. Altså, meget man burde blive sponsoret af dem. Hvad har vi ellers? 2 center mids. Lad os lige sætte dem på midtbanespillere i stedet for. Jeg har ham her. Vi kan godt tage. Vi kan fyre ham her ind også. Og så kan vi lige fyre en højre kant ind. Har vi overhovedet nogen af dem? Så måske hellere en højre midt. Fordi det er sådan alligevel... alle sammen rares, jeg har der på højre wing. Så det vil jeg helst undgå at smide nogle af dem ind. Angriber. Jeg tror, vi har opfyldt det med 4 spanske spillere, har vi ikke? Ellers så sætter vi bare hurtigt ind, det bliver ikke noget problem. Her der kan vi bruge ham her, Idrissi. Det kører, vi har endda. Ja, vi har endda 6 spanske spillere, okay. Intet problem. Det var legit sådan den nemmeste nogensinde, den der. Okay. Well, dem og her, så er der kun 1 tilbage. Og det skal også lige sige, prøv at se her. Jeg har også min once to watch pakke liggende. Jeg gemte nemlig specifikt til den her video, for jeg tænkte, hvis jeg lige vil skal sidde over nogle af de her packs her, så lad os da lige tage den med. Og så den kan jeg også få lov til at se, hvad jeg får i den. Forhåbentlig. Det er forhåbentlig, hvis jeg får noget. Hvis jeg får noget helt godt der. Det kunne være vanvittigt. Nu ser vi. Nu må vi se på det i hvert fald. Om ikke andet. Vi har en enkelt tilbage, inden vi kan gå ind og åbne pakkerne. Og det er selvfølgelig Liverpool mod Manchester City. Topbrag. Glæder mig fucking meget til den kamp. Hvor vi skal have her minimum 2 engelske spillere. Minimum 4 fra samme liga. Minimum 75 vurdering, så der skal lige være lidt rating der, 85 kemi. Og så 2 sjældne spillere den gang, nu husker jeg det. 2 sjældne spillere, okay, godt. I got you. I got it. Vi skal bruge faktisk, okay, det var faktisk første gang i den her squad building challenge, vi skal bruge spillere fra klubberne selv, der rent faktisk skal spille. Det plejer de at gøre meget ofte, men ikke lige den her gang åbenbart. Om ikke andet, vi skal have engelske spillere i hvert fald, så bare lige vi husker at få opfyldt den også. Og så selvfølgelig, vi sørger for at få minimum 1 spiller ind fra City eller Liverpool. Det burde heller ikke blive noget problem. Vi kunne faktisk lige fyre en... Nej, ved du hvad. Vi holder os bare på ham der Kiko Feminia i stedet for. Og... Courtney Halls, Dan Byrne... Vi skal huske lige at få en rare spiller ind. Nu kigger bare lige... Jeg har bare ikke lige nogen rare spiller, jeg har lyst til at smide ind der i hvert fald. Men det kommer nok. Vi ser her Martial. Lad os lige gå op på midtbanespiller i stedet for. Bare lige så vi er helt sikre på, at vi kan få alle dem med, vi har. Ja, det er selvfølgelig lidt træls det her. Jeg skulle virkelig gerne sådan snart få nogle rare spillere ind, men nej, det gør vi ikke rigtigt. Vi har heller ikke nogen fra, har vi overhovedet nogen fra fucking de klubber, vi skal bruge endnu. Så sidder jeg og sejler fuldstændig. Og det er lige meget, måske er det bare bedre, at vi bare udfylder holdet, og så tager vi den bagefter. Vi kunne jo faktisk godt, fordi jeg havde jo faktisk Konaté på bænken, eller jeg havde ham i klubben, ham kunne jeg jo faktisk godt bare lige have smidt ind. Fordi så var der egentlig styr på både Liverpool-spilleren, og så var der egentlig også en sjældent spiller inden. Vi kunne jo faktisk godt, kunne godt køre Callum Wilson op for en, kunne vi? Vi er enige om, at han ikke sådan rigtig går for noget. Jeg skal bare være helt sikker, inden at jeg smider ham ind, at han ikke bare sådan går for 4-5k eller sådan noget der. Ej, okay. Han er næsten discard. Intet problem. Og så er det jo faktisk rimelig oplagt, fordi så har vi også den ene sjældent spiller. Hvis vi så bare lige hurtigt smider, lad os bare smide ham af Dan Byrne ud, så vil vi bare kun at tage ind i stedet for. Fordi, altså... er jeg blind, eller havde jeg bare næsten ikke nogen spillere fra City eller Liverpool overhovedet? Altså legit. Lad os lige prøve at kigge. Manchester City, hvad har vi? Ja, prøv at se. Vi har Ferran Torres, John Stones og Rodri, som er sådan en pænt højt rated. Dem vil jeg helst sådan faktisk ikke... Jeg faktisk helst ikke bruge dem i den her squad bench. Jeg ved godt, det er vildt at sige, men nej, jeg ser faktisk helst ikke, at jeg smider dem ind. Hvad med Liverpool? Der har vi jo så... Og vi havde... vi havde faktisk Minamino. Nå, nu bruger vi altså kunder til, fordi han er altså rare, så det er så meget nemmere, for så er der styr på den. Bum, vi done, easy, let's go.
Vi er officielt done med de her danske bolden. Jeg elsker det, jeg elsker noget af det, jeg elsker mest i FIFA. Det er bare, ved du hvad, det er de her SBC'er. Bare smæk, men det tog mig lidt 10 minutter at lave det her, altså. Og så er der packs. Det er fantastisk, jeg elsker det. Lad os komme ind og få det gjort. Og lad os se, vent, lad os se. Der var den der André Silva. Får du kun André Silva, eller får du også en pack? For, okay, du får faktisk kun André Silva, okay. Så man får en pack, så kunne jeg lige have lavet den også, men altså, jeg magter det heller ikke. Hvad står der sgu? 83 rating. Det er ligesom med den der med fucking Shaqiri her den anden dag. Hvorfor er der nogensinde nogen, der kunne finde på at lave dem? Altså, no offense, hvis I har selvfølgelig, men jeg forstår bare ikke, hvorfor. Om ikke andet, lad os hoppe ud i det. Lad os bare lige hurtigt forestå den første her. Der er ikke noget at komme efter. En premium spiller sølvpakke. Måske, det kunne være, at der er en eller anden, der gemmer sig en eller anden silver beast eller sådan noget, som man måske kunne sælge. Nej, der er nok ikke noget. Jeg savner de gode gamle tider, sådan FIFA 12, FIFA 13, hvor det var, hvor du kunne få, var det måske en der også i FIFA 14, mener jeg faktisk, hvor de der sølvspillere, de gik for fucking meget, fordi de bare var så, der var et eller andet over det. Der var seriøst et eller andet over det. Altså Benteke i FIFA 13, oh my days, og foran sammen med ham der. Jeg kan ikke huske, hvad alt det der hedder. I sådan set også, I er sikkert også pisselig glade. Sorry, jeg sidder og spiller jeres tid med det her, men det, jeg fik bare lige et throwback der. Det var det var sgu gode tider, hvor du kunne købe alle dem der Silver Stars, som jo Mad HD Gamer kaldte det så fint. Lad os håbe at få overstået den her pack her, for jeg regner ikke med, at der er noget. Ja, hvor... Vores rare spiller i den pakke, det var simpelthen en bronzespiller fra den norske liga. Altså du ved bare, når du åbner en pakke, hvor der er 4 guldspillere i, og den spiller, der kommer frem som den bedste, det er en fucking bronzespiller. Altså så har du altså heller ikke været helt heldig. Ja, lad os bare komme hurtigt videre fra den. Og lad os åbne, hvad har vi ellers? Vi har en... Lad os tage den her lille blandede sjældne spillerpakke. Det var egentlig også det, vi åbnede lige før. Det var bare, nu er der bare kun 6 kort i stedet for 12. Og vi får faktisk en rare guldspiller den her gang. For faktisk Ruben Neves. Det er faktisk, ved du hvad? Det var fucking take it. I forhold til, at vi legit fik en bronzespiller før. Rare bronzespiller. Så ved du hvad, jeg tager sgu gerne det her, vi fik. Oh shit, alle sammen var sjældne. Oh, så var det måske ikke så imponerende, som man fik det til at lyde. Men ved du hvad, nej. Vi tager det sgu alligevel. Smag lige over det ham her til salg. For lidt højt rated spiller, i hvert fald Ruben Neves kan man altså bruge til lidt SBC og så videre, så ja, det er vel bedre end ingenting. Jeg skal ikke sidde her og prøve at få den pakke til at lyde bedre end den, for det var fucking trash. Men vi har 2 tilbage, og lad os tage den her Electrum spillerpakke. Viser skotterne, EA, kom frem med det. Vi får en, jeg troede lige var en walkout. Hey, vi får Azpilicueta, we'll just call you Dave, my fucking captain, let's go, big up Azpilicueta. What a player. Ikke i FIFA, det ville være sjovt at sige, han er en god spiller i FIFA. Oi, vi pakker en once to watch. Vi pakkede faktisk en once to watch. Hvorfor kom han ikke frem? Hvorfor kom han ikke frem? What the fuck? Jeg ved godt, han er lower rated, men han er mere værd. How does that make any sense? Kan vide, om han overhovedet går op? Well, altså, der er bud på ham. 9.900, det er vel det, man kan fikse ham for? Ja, det er faktisk det, du kan fikse ham for. Okay. Altså han må, ja, af alle once to watch, jeg tror faktisk, er vi ikke enige om, at Bahus nok er sådan literally den værste once to watch, du kan pakke? Hvorfor er der en, der har puttet 3, hey yo, 3,5, hvorfor er der en, der er trykket forkert der? Der er en, der har trykket forkert der, damn, ham har jeg ondt af. Nå, lad os sende ham til transferlisten, så fik vi, I guess, yay, vi fik et eller andet. Vi tager det, vi har 2 pakker tilbage, hvor vi faktisk også er garanteret en once to watch i den pakke også. Så det er jo perfekt. Lad os starte med den her premium spillerguldpakke, inden vi hopper til den aller sidste. Lad os se, om vi kan toppe den. Åh, goddammit, ikke engang et board. Åh, hvor er det trist. Vi får Diaby fra Leverkusen, som... Det er ikke noget særligt godt kort, nej. Det er det godt nok ikke. Han har meget pace. Og det skal han da have. Men... Så er det vist også det. Har han overhovedet... Jeg tror, han går for sådan lidt ingenting. Altså, du kan vel ikke engang rigtig... Nej, ikke rigtig det helt store. Okay. Fuck it. Vi har en pakke tilbage. Lad os få den åbnet. Lad os se, hvad EA har valgt at give mig i min once to watch pakke. Min lillebror åbnede sin her i går. Han fik David Alaba. Jeg tror egentlig, jeg ville være sådan okay tilfreds med David Alaba, men jeg kunne godt komme på nogle andre spillere, jeg måske hellere ville have. Lad os bare sige det sådan. Lad os åbne pakken. Lad os se, hvad det bliver til. Come on. Please ikke skuff her. Det er... Det er Saul! Det er fucking dårligt!
men vi tager det, fordi den spiller, den spiller jeg faktisk gerne vil have klart det godt i virkeligheden. Så ved I hvad? Jeg kunne bare se, at der ikke kom nogen, der gik ikke nogen, der var ikke nogen walkouts, jeg tænkte, så ved vi, det bliver sikkert, det bliver sgu sikkert Bærhus igen, altså. Ved du hvad, Saul, det er ikke godt, altså, let's be honest, men igen, det er sådan en spiller, hvor, altså, kortet er jo faktisk ikke, altså, prøv at se, hvor tæt på han er at have 80 i sådan alle stats på nær pace. Det er sådan en spiller, hvis han får én inform, og sådan han har spillet indtil videre, så sker det nok ikke. Men hvis han får en inform, så kommer det til at blive vanvittigt godt kort, det der, altså vanvittigt godt kort. Så det, igen, det er sådan en spiller, hvor hvis han faktisk klarer det godt i virkeligheden, så er det jo perfekt, fordi, well, så går det godt for Chelsea, og plus han får en upgrade ind i FIFA, forhåbentlig. Så det altså, det er sådan alt taget i betragtning, så er det sådan okay. Men det er måske også bare mig, der sidder og prøver at være alt for positiv og hype en spiller op, som, altså, det var en, der har torpedo rated, men det er bedre end ingenting. Men ja, det var altså det for den her lille pack-opening, det er ikke engang pack-opening, det var bare mig, der så lavede de her SBC'er her. Så lad mig høre, hvad I synes om det, den havde jeg kunne tænke at se mere af i fremtiden, noget jeg skal gøre. Noget oftere, så sig endelig gerne til. Jeg synes selv, det er meget chill. Altså, jeg ved godt, det ikke er sådan det mest banger content, men jeg synes, det er meget hyggeligt. Så hvis det er noget, I tænker sig mere af, lad mig endelig høre det nede i kommentarfeltet i hvert fald. Og ja, Anna er der selvfølgelig ikke at sige, som altid, tusind mange tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I er nyt videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.